gonna come with us? Mom and Dad. Mom and Dad. Så hører man anden person. Jeg savner det. Nej, jeg vil falde. Jeg ser mig. Rød, gul, grøn, stop. Rød, gul, grøn, stop. Rød, gul, grøn, stop. Et skridt tilbage. Rød, gul, grøn, stop. Den er godt. Wow. Mor! Jeg fik et chok. Ej, undskyld. Hello! Hello! My thing is not ready because there's spiders. What are you doing? Jeg skal have sådan en... Far, husk du skal snakke engelsk. Wow, should I? Maybe. Won't you? Come and fly away with me. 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 Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping on the edge, they say dreams never die. So come and fly, come and fly. What are you building, Amanda? A house. For small animals? Der. Nu har vi 3-4 ben. Det er jo et hyggeligt sted her. Men vender den om i luften, så det er farligt det her. 2 sekunder, mand. Show me. Det der, og så se hvad sker nu her. Ja. Skal jeg bare smide den ind i Og hovedet? vender den om. Nå. Wow. Wow. Ja. Jeg gjorde det fra jeg var 10. Jeg har... Amanda. Hvad siger du, Amanda? Tilbage. Nu har jeg brug for. Det er store sø. Sikkert derovre. Det var her. Nu jeg tager det her. Det kan du da sikkert gøre, kan du ikke det? Nu gør det jo ikke, fordi nu er det jo frisk overhovedet. Det her. Igen, og så tætter du. Du kan bare ringe til en også, og så... Fedt over. Det er bare så. Det ser godt ud, Heiko. Den er færdig. Nu vend den om igen. Ja. Nu er på vej. Den er på vej til dig, til julemanden. Men du har ret. Den kan også være lidt bankfælden i bål. Hvad er det? Når det bare ild, sådan pindene. Alex, nej, færdig. Hallo.